Hvad så, YouTube? Vent lige. Prøv lige at blive der. Jeg tager lidt billede. Undskyld, YouTube. Fuck godt, nu man gjorde. Der. Sådan der, nu må du godt gå igen. Jeg plejer bare altid lige at tage et billede. Det er en bane, jeg har fået. Okay. Nu, i dag har vi aftalt, at vi skal bygge et hus på faktisk en rigtig god server, hvor jeg blev en junior mod. Hey, junior mod. Så vil vi lige lave et hus. Kom. Og det er den seje unger, Black Ops. Jeg har lovet ham at sende IP'en dernede. Der skal nok komme nogle flere videoer med det. Jeg synes det er rigtig fedt, der er det der i Timsy og ting noget. Se her, YouTube, så kan jeg lige prøve det her. Hov. Det der, så du kan lave navne med farver. Ligesom på Evercraft. Jeg hedder DJ. Den der ligge ned streg X Gaming. Jo. Prøv at vent. Jeg finder til sådan noget engelsk. Hvad fanden er ham der? Det er sådan noget her. LOL, jeg kan ikke i Timsier. Hey, LOL, jeg har ikke det der mere. Ups. Det der sådan, jeg har fået det der. Det har jeg ikke mere. Ja, altså manuat med P og så det der. Det har jeg ikke mere. Er det gamle spawn, det her? Fuck! Nej, der står you not allowed to this command. Prøv bare at gøre det her. Det her. Ups. Hey, jeg prøver lige at se, om jeg selv kan. Det kan godt være. Nej, det kan jeg ikke. Det der, prøv at skrive det. Ups. Hvad? Ja. Den her kommer der rigtig mange videoer på. Bare lige så I ved det. YouTube. Men det tager lidt tid, fordi
Jeg har fået en ny computer, og det tager stadigvæk lidt tid at uploade. Men det gode er, at den her den ikke lagger lige så meget som den anden. Er Evercraft åben? Men ham der, kender du godt ham der Krig? CHRI, kender du godt ham der Krig? Hallo, han har deroppet mig. Fordi jeg OP'ede Jonas Mølledal igen. Han står og graver mig ned. Hvad fanden laver det svin, mand? Han står og griefer mig. Det kan godt være, at du ikke kan finde mig særlig godt. Fordi der er mange, der hedder det samme som mig af en eller anden grund. Jeg hedder det der. Det hedder DJX Gaming. Og alle sammen YouTube, jeg skriver lige noget her. Og så er det så... This is... Wee! Okay. Ja, som I kan se, så er jeg blevet admin, før var jeg mod. Jeg ved ikke, om det er noget, jeg bliver ved med at beholde, men... Okay, tak. Og ja, YouTube, I må faktisk rigtig mange... hvad det hedder... Rigtig mange... I må rigtig gerne give mig flere subs, for jeg har lige startet den her YouTube-kanal, og jeg laver nogle sjove videoer med, hvis jeg får 10 subs. Det kommer I til at se mere om. For det bliver sjovt. Hey, ved du egentlig, hvordan man får farver til at stå over hovedet? Ligesom de har på West Gaming server, sådan man får farver til at stå over hovedet. Ja, ligesom de har på West Gaming server. Hvad laver du? Må jeg se? Må jeg prøve at høre? Ja, det er mig. Nå, men YouTube, jeg tror det er ved at sige rigtig mange tak for at I så med. Ses.